sammen, og velkommen tilbage til Minecraft her på Pondus. Det er Christian, der er her. Og i dag, der skal jeg lave noget meget, meget vigtigt. Fordi Cecilie, hun så på det her. Cecilie, det er min datter, siger, der ikke ved det. Og skrinde hun og sagde, far, det ser kedeligt ud. Det er det, du bygger hver gang. Hun synes ikke, det var ben. Og det, jeg er ikke god til at bygge, det ved jeg godt. Det vi snakker lidt om, men hvad gør vi så? Og det vi blev enige om, det var, at du skal bygge noget ned under vandet, far. Okay, tænkte jeg, så må jeg jo gøre det. Det kan jeg ikke finde ud af, men vi prøver alligevel. Men for at jeg kan bygge nogle ting ned under vandet, så kræver det en ting, det er, at jeg kan trække vejret ned under vandet. Og der er sådan to muligheder, jeg kan gøre som sådan. Den ene er, at jeg får fat i, der er sådan en conduit, tror jeg, hvis det hedder. Det er noget meget nyt til det her Minecraft her. Og der skulle der være muligt, at man kan lave sådan en, men det, der skal jeg lige slås mod nogle phantoms, jeg skal finde skattekort og rejse derhen og så håbe, at de andre ikke har taget de skatter, der er begravet. Så, for sat. Undskyld, jeg banner. Sorry. Jeg har fundet nogle flere fisk nede i min akvarie. Den ene, det er den her derovre. Det er den her, der lige gjorde det der. Det er sådan en pufffisk, så hvis man kommer for tæt på, så puster den sig op, og så stikker man sig på den. og det glemmer jeg nogle gange, så får jeg sådan en ordentlig chok, når det sker. Nå, undskyld, jeg bandede igen. Men jeg tænker mig, at jeg skal lave nogle water breathing poses. Og til det, den er meget simpel at lave her i den nyeste version her. Efter jeg ved ikke, om det har været lidt før. Det er ikke noget, jeg har brugt særlig lang tid på førhen. Så derfor så ved jeg ikke så meget om det. Men jeg har fundet en simpel opskrift, og det er så den, vi sådan nogenlunde følger her. Jeg tænker, den bliver ikke så pæn, fordi den skal bare fungere. Og så skal jeg flytte alt, hvad jeg har, det skal flyttes ned under. Jeg har kigget sådan over den vej, og der er sådan et sted, tænker jeg, hvor jeg kan begynde at bygge nogle kubler, og så skal jeg et hus, og jeg har planer, og hvordan det bliver, det aner jeg ikke. Men det finder vi ud af. Under alle omstændigheder. Vi skal have lavet nogle ting her. Jeg skal lige have noget vand også. Efter, hvor er du din lille, den er derovre, det bliver. Sådan der. Det første, man gør, det er, at man skal grave 2x4 ned. Det er meget, meget simpelt. Altså det her, det er basic, så vi skal bare se her. Så sådan der. Jeg har sådan en tutorial til at hjælpe mig lidt, okay? 2, 2, 3. Den skal graves længere ned. Og så her. Ah, fedt nok. Det er rigtigt. Der. Så ups. Øjeblik. Der var en dernede, der prøvede at skyde mig. Jeg håber, jeg har pilen. Så forsvandt han. Kylling! Kom tilbage, din kryster. 4 ned, 4 ned, 4 ned, ja. Jeg skal selvfølgelig lige... dammit, jeg kan ikke engang gøre det her, så jo. Vi skal lige finde en anden sted. Der kommer et lille hul, det går nok. Det er lidt svært, fordi jeg skal også grave længere ned og have en kiste og sådan ting, så det går ikke. Så vi går lige herop på højen. Herop må jeg da kunne lave det. Vi laver bare her, så. Der er bare sådan noget... Åh ja, det var nok. 1, 2, 3, og så 4. Sådan. Godt. Det første, vi stiller hernede, nu skal vi se her. Igen, den er meget simpel. Det første, vi stiller hernede, det er, at vi stiller en kiste. Der. Og så her, der stiller vi en trakt. Det her, det har jeg fundet på en anden video, og jeg skal nok huske at lave et link til den video, så I kan se det. Så jeg også kan se, altså igen, det her, det er meget simpelt. En hopper sætter vi på der. Og vi skal bruge den der, så stiller vi en stige her, bum, så kan vi faktisk komme op igen. Woohoo! Det er igen, det her, det er basic. Og så stiller vi en dør her. Den stiller vi her på den her. Sådan, så har vi en dør, bum. Og så skal vi bruge en frame, den har vi der. Og så er en eller anden grund, jeg ved ikke hvorfor, men så skal man sætte noget i frame. Men inden vi gør det, så skal vi have sat sådan en her på. Jeg tror, hvis vi shift højre og klikker og... Den der skal vi lige væk. Sådan der, og så kan jeg stille stigen på nu. Nej, kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke det egentlig? Nå, I know. Jeg ved, hvad fejlen er. Den skal være højere op. Men det er den der også. Nå, stigen skal være dernede. Stigen skal selvfølgelig være her. Sådan der. Så kan jeg lige fjerne den der. Sådan der. I know. Det ser ikke pænt ud. Det fungerer, og det er det vigtigste.
Det er sådan lidt, jeg har nu. Igen, det her det kommer jeg til at lave om, og skal det være, at lave noget, der er pænere. Så sætter man vand der, og så skal man også bruge noget string. Og det sætter man ovenpå her. Og, ah, dammit. Ej, hold nu op. Giv mig min string tilbage, jeg skal lige have noget mere vand. Jeg kom til at shift-klikke, det skulle jeg ikke bare trykke. Nå. Mere vand, så gerne. Sådan der. Og vi sætter lige noget i den der frame. Og det gør vi bagefter, så. Nej, hvorfor gør den nu det? Ah, okay. Vi prøver en sidste gang. Det skal nok lykkes på et eller andet tidspunkt derfor. Det er bare mig, der er totalt nybegyndende til at lave sådan en autofish farm her. Men det var noget, Cecilie foreslog mig. Hun foreslog mig også at prøve at kigge lidt på nogle af de andre ting, fordi en ting, jeg ikke er sådan generelt er særlig god til. Sådan der. Du siger mange ting. Jamen, det gør lige, hvis er det ikke ret at vide? Så jeg tror, vi skal sidde den fast der nu, som den skal, eller hvad? Jeg tror, den sidder fast, som den skal. Jeg håber det. Nej, for den skal være forbundet med den der, ikke? Jo. Okay, jeg skal lige have noget mere string. Jeg skal have forbundet de der to, hvad hedder det, de der kroge der. De skal lige forbindes. Vi finder lige noget her. Sådan. Det kunne også være, at jeg skulle lave en fiskestang for resten, fordi det er en ting, jeg ikke har så meget af. Indtil videre, så har jeg bare fanget fisk i en spand. Det har fungeret okay. Sådan. Så væk med den dør. Jorden, sådan. Så prøver vi at forbinde her. Nej. Har fik den. Hvad sker der her? Okay, der er et eller andet, der ikke lige fungerer, som skal. Nu sidder jeg fast dernede. Super. Så det her. Det kan jeg ikke engang. Jeg sidder fast, og jeg kan ikke komme ud. Sådan der. Jeg skal nok gøre det her pænt igen, okay? Jeg beklager. Det er hvad jeg skal se. Tak. Skal jeg sætte den på først, så? Sådan der. Der virker det, og så sætter vi frame bagved her. Sådan. Og så sætter vi en stige der. Sådan. Der var den. Det fungerede. Det var godt. Alle er glade. Vi fjerner lige den der stige der. Jeg skal nok lige komme op. Og jo, der er vi der. Godt. Sådan. Det skulle vist være det. Så er den sådan set klar, den her. Den er som sagt meget, meget simpel. Sådan. Og så er det et mening, at man skal stå hernede. Jeg skal lige hernede. Så står man her, og så skal man pege op i det hjørne der, hvor at døren, øverst er døren, og det andet, det mødes, hvis du skal rigtigt. Og så kaster man bare sådan lige der omkring. Skulle den ikke bare kunne holdes højreklik nede? Nå, jeg holder højreklik nede lige nu. Jeg ved ikke, om det her fungerer. Det finder vi ud af om lidt. Jeg ved godt, den der lyd er der, jeg skal nok fjerne den, eller fjerne den, men den kommer til at være der. Det handler om at finde, der er sådan en eller anden sweet spot, man lige skal finde. Se, vi fanger der en fisk. Jeg prøver lige at ramme den der. Jeg burde have gjort det. Hvorfor kan den der dør åben? Det er sådan mit spørgsmål. Det burde den jo ikke kunne. Hvorfor kan døren åbnes? Nå, folks, jeg kigger lige og finder ud af, hvad det er, jeg gjorde forkert. Så kommer jeg tilbage lige om 2 sekunder. Så hæng lige i. Nå, folks, jeg er tilbage. Og jeg tror så siger jeg lige, at jeg gjorde det rigtigt. Men det er simpelthen, hvis I lægger mærke til det bag, eller på min midten af min crosshair, der kan I se, at jeg rammer sådan et mørk på den der, og det er simpelthen det, man skal ramme, det er der, man sigter efter. Og så længe jeg gør det, og holder højreklik nede, jamen så fisker jeg helt, helt automatisk. Se, og nu går jeg lidt væk fra den, og så gør den det der. Så du skal virkelig, du skal være meget præcis med det her. Som I kan se, sådan der, så rammer jeg den. Og så får den bare lov til at køre igen. Jeg skal bare holde den nede lige nu, og det er det, jeg gør. Så det, der bare sker nu for os, det er, at jeg er tilbage igen lige om lidt, fordi at meningen er, at jeg skal fange noget. Det burde virke. Den er virkelig
Det er virkelig... Der. Ser det ud til at virke. Men det er... Oh, hold nu op. Okay, det kommer til at kræve lidt øvelse, det her, kan jeg godt fornemme på det hele. Men i hvert fald, jeg er tilbage. Jeg skal fange nogle pufferfish, og så skal jeg lave nogle water breathing potions. Så, vi ses lige om lidt. Så, folkens, så fik jeg fat i det. Jeg skal lige lukke den her ned. Sådan. Så fik jeg fat i det. Jeg fik en pufferfish, og det var sådan set bare det, jeg skulle bruge. Det tog lidt tid, og jeg fandt også, folkens, på det her. Power 4 og Mending. Jeg ved godt, at der også er Infinity, og jeg kan ikke have Infinity og Mending på samme boom, men nu var der Mending på den her, så det kan jeg ikke gøre så meget ved. Vi skal have fat i noget glas. 1, 2, 3 stykker, burde være nok. Godt. Det vi skal have lavet nu, det er, at vi skal lave en brewing stand. Og det er meget, meget simpelt. Det var lige der. Vi skal bare lige have 3 stykker cobblestone. Bum. Der. Og en blaze rod der. I midten, og så tager vi lige den her ned. Den her ser så pæn ud. Vi sætter den bare her. Igen, det her hus, det bliver revet ned og sådan noget, nogle ting, så det er ikke så vigtigt. Og det er rigtigt, vi skal lige bruge noget blaze rod. Der er noget blaze power. Jeg ved godt, jeg har ikke så meget, og det var egentlig meningen, at I skulle se en optagelse, hvor jeg sådan var i netter og samlede det her op. Men der skete det, at vi lavede en fælles optagelse, som I nok skal se på et tidspunkt, hvor at jeg blandt andet var forbi en blaze farm, og der fik jeg lige fat i to blaze rods, så jeg kunne komme i gang med det her. Jeg skal lige have fat i dem, der har lavet mig, så fat i koordinaterne, så jeg kan komme derhen igen. Og så få lidt flere blaze rods, så vi kan lave flere potions. Men potions i den her, den er ikke så svær. Det kræver det her. Ja, igen, det er ikke svært. Og så skal vi bruge et stykke netherwart. Det fik jeg også fat i. Det vi lavede fælles opdagen, der var en, der havde masser af netherwart, så jeg var så heldig, at jeg fik noget. Det var i den der kiste, jeg er sikker på det. Noget. Nej, ingenting. Ikke noget som helst. Nej. Hvor gjorde jeg mit netherwart? Ej, jeg ved, jeg har det et eller andet sted. Jeg ved det, jeg har set det. Kom nu, hvor er det? Okay. Og det er sikkert en af kisterne, og I har set det, og I griner allerede af mig, fordi jeg overså det. Men det er lige meget. Vi går bare sådan her. Ja, jeg skal lige holde mig væk fra den der sindssyge psykopat. Åh nej. Den der fisk der. Men jeg har udvidet min farm hernede lidt, så jeg har både kakaobønder nu, og jeg har også en netherwart, som I kan se. Så vi kan bare... Der, og så planter vi selvfølgelig lige en ny. Så den her automatisk fiskefarm, jeg kommer nok til at stå i et stykke tid der, og så prøve at fiske, men det bliver selvfølgelig uden for kamera, så jeg får fat i nogle af de ting, jeg skal bruge. Jeg skal også have sådan nogle shells, et eller andet, som skal bruges til at lave sådan conduits, jeg kan trække vejret altid under vandet i et område, men det bliver ikke lige nu. Så smider vi netherwart ind, og du vil selvfølgelig gerne have noget. Sådan. Håber en er nok til at lave det her. Smider netherwart i, og så smider vi pufferfish ind. Og så har vi faktisk så har vi 3 liter breathing potions, som var i 3 minutter. Så det er så fedt. Jeg ved ikke, om vi kan op på dem. Så de varer længere tid. Det finder vi ud af. I hvert fald så er de ved at blive lavet nu. Mens den lige bliver færdig, så rydder vi lige op her. Fjerne nogle af de her ting, vi ikke skal bruge mere. Bøffen skal vi ikke bruge. Ja, jeg har slagt en del kød, så jeg har masser af kød lige nu. Det er ikke noget problem. Så tager vi noget glas. Det er planen lige nu. Jeg har en plan, at rulle for det. Så har vi Potion of Water Bream. Spørgsmålet om jeg kan bruge den til noget. Nej. Potions. Er det noget med at komme sukker i nogle ting, for at få det til at vare bedre? Nå, jeg har i hvert fald en, eller jeg har 3. Jeg tror ikke, jeg kan opgradere den længere. Hvis jeg kan, skriv lige en kommentar ned under, så skal jeg nok gøre det til næste gang med nogle af de andre. Men nu skal I se her. Jeg skal lige have fat i min båd. Jeg har set en masse videoer med 1,13, og jeg glæder mig virkelig til at lave flere ting i det. Og en af de ting, jeg også lader mærke til, man kan, det er, at man kan faktisk lave en måde at komme fra A til B under vandet, rigtig hurtigt ved hjælp af delfiner. Så det skal vi også prøve at lave, og det bliver fedt. Men min plan var sådan set, at vi skulle bo hernede under vandet. Sådan der. Og så min plan var, det var bare, at vi skulle være hernede. Sådan her, måske. Jeg tænker, det er et udmærket sted. Altså, der er ryddet for en masse kelp, så det skal jeg ikke bruge tid på.
Som I kan se, jeg ved, at jeg også skulle have haft noget night vision. Nå, der er ikke. Men så også prøve at se her. Okay. Det er fordi, jeg ved lige om lidt, hvis jeg gør det der, så kunne... Ja, så falder det hele sammen her. Sådan. Men i hvert fald så er min plan, vi skal bo her, og så skal vi sådan... Jeg vil lave nogle forskellige kubler af ideen, som indeholder forskellige ting. Det kan også være, at vi skal finde et andet sted. Okay, vi kan jo svømme her. Vi kan jo faktisk svømme rimelig hurtigt her, så vi svømmer lige... Vi kan jo udforske nu, vi har tid til det. Problemet er, at det er ved at blive nat, og så kommer drowners frem, og dem kan jeg ikke lide. Jeg er død til både en phantom og en drowner, det var ikke så fedt. Det var faktisk meget irriterende. Og hvis jeg skulle alt det her... Det er også, at jeg skulle bo heroppe. Så bo heroppe på den her... Ja, det kunne vi godt. Det kunne måske meget godt. Jeg håber ikke, de andre forventer at sove. De sidste gang, der har jeg sovet, men jeg kan ikke sove nu. Jeg tror, det er det, vi gør. Jeg tror, vi skal være her. Jeg har fundet et sted, jeg gerne vil bo ved. Lige med, så går den her skov i stykker, det ved jeg også godt. Sådan. Det tror jeg, ja. Jeg tror, det bliver heroppe, jeg kommer til at bo. Der skal den første kuppel være. Og så må jeg finde ud af, hvor de andre så skal være senere hen. Men her. Tak. Det var godt, AP. Jeg tror, alt... Jeg får ikke så meget af det gravel, de fleste flyver opad lige nu. Men i hvert fald AP sover, så det er godt for mig. Det betyder, at jeg ikke skal spekulere på det. Men det har været smadret hyggeligt indtil videre at være herinde på Pontus. Altså, hvad sker der lige? Okay, jeg svømmer. Tak. Så bygger vi op her. Sådan. Jeg har også i mine andre videoer, så jeg også, at der var en mine. Og jeg tænkte på at få nogle af de andre, så jeg ved, de er rigtig gode til sådan noget. Det er, at vi skal have bygget en, en XP-farm. Vi skal simpelthen bygge et sted, hvor vi kan få noget XP. Så det er også en plan, og det er jeg ikke god til, så der skal have de andre til at hjælpe mig. Og det håber jeg lidt. De er meget flinke herinde alle sammen. Vi har haft det så hyggeligt sidst, at vi lavede en fælles optagelse. I skal glæde så meget til at se det. Det var så fedt. Jeg kan ikke lide, at jeg kan høre sådan nogle bobler. Nå. Sådan. Men jeg tænker i hvert fald, ja, det her det bliver basen. Jeg skal have ryddet resten også. Men planen er i hvert fald her, der laver vi sådan en kuppel. Sådan fra kanten af og så op og rundt her. Og så skal vi have plantet... shit, min potion er holdt op med at virke. Så jeg skal bare opad. Sådan. Okay, I kan godt se her, ikke? Det kan være, at jeg lige skal samle noget af det her sammen. 3 minutter er altså ikke lang tid, men nu tog jeg også på et dumt tidspunkt. Okay, det skal jeg lige huske der. Sådan. Så går vi ned her. Vi kan lige nå at stille nogle af dem her, kan vi ikke? Jo. Se så. Sådan. Og så op igen. Woohoo! Vi skal selvfølgelig også have noget at spise. Husk at spise mad. Husk altid at spise mad. Igen, en delfin her vil være så fedt, hvis jeg havde en delfin, der lige, jeg kan lige kunne svømme med, så kommer man virkelig hurtigt afsted her. Så er vi hen ved vores båd igen. Hopper vi lige op i båden. Så folkens, så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Nu har vi fundet et sted, hvor vi skal prøve at bygge vores undervandsbase, fordi det der, det var ikke helt i orden. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med, folkens. Husk at like og subscribe. Husk også at gå ind og tjekke alle de andre på Pontus ud, som er med her. Og så ses vi næste gang her på 3x Rød. Så indtil da, hej hej.